Jeg hedder Emma Sofie, og jeg kommer oprindeligt fra Aabenraa, men har studeret min bachelor i Aarhus. Og jeg læser Innovation Management her i Beijing. I dag, når vi har haft vores lektioner, så skal mig og min studiegruppe vi skal ud og spise sammen. Så vi skal på en restaurant, der ligger tæt på vores skole, og som serverer mad for noget, der hedder Yunnan-provinsen, som er en mere sydlig provins. Og de laver nogle rigtig interessante retter. Altså, når vi går ud og spiser til daglig, så spiser vi typisk i kantinen til frokost, og nogle gange vælger vi også at gå ud og tage en restaurant. Kantinen, der kan du få et måltid til omkring 10-15 kroner per mand. Og når vi tager på restaurant, så bliver det typisk en lille smule dyrere, afhængig af hvilken restaurant man vælger, men det er måske 30-40 kroner. Så jeg synes, det er anderledes at komme ind på livet af kineserne i forhold til danskere. Og det er typisk noget, der sker sådan lidt efterhånden. Man kan ikke altid lige pege på et punkt, om det var det, der gjorde, at vi kom ind på livet af hinanden. Og typisk så handler det om, at man bruger tid sammen. Og det at gå ud og spise, det er ret vigtigt for kineserne. Det har en stor betydning for deres kultur. Så det er helt oplagt at tage ud og spise og samles på maden. Det er jo også noget, man gør i Danmark. På en kinesisk restaurant, der bestiller man typisk, jeg tror hovedreglen hedder 1 ret per mand plus en ekstra. Og de her retter, dem deler man så imellem sig. Vi får en ret herovre med lam, det er med aubergine. Så herover får vi nogle græskarstykker, og så er der noget yoghurt, der søder det en lille smule. Så får vi den her jellyfish. Den er lavet af en eller anden form for ostbudding. Og så herover får vi kylling, hvor der er nogle grøntsager i også, og noget ingefær, tror jeg. Og så får vi hver sådan en skål med ris her, som man så ligesom spiser hver især, men ellers så deler vi alle retterne. Og så har vi noget at drikke her, det er sådan pæresaft eller pæreting. Typisk så taler vi om, hvordan dagen er gået, og hvordan vi synes undervisningen har været. Men når man kommer lidt tættere på kineserne, så begynder man også at tale sådan om familieforhold, og det er en god måde sådan, for en som dansker sådan, at kunne sådan, reflektere lidt over nogle af de ting, man møder i Kina. Sådan kunne spørge dem om, jeg har oplevet den her situation, hvordan skal jeg tolke det, fordi de nogle gange har en anden forståelse. Og så griner vi bare rigtig meget og laver sjov med ting. Altså ligesom mange af de danskere, der er taget til Beijing, er meget open-minded, så er de kinesere, der har valgt at tage det her program, også meget open-minded og interesseret i, hvem vi er som danskere og hvordan det er i Danmark. Jeg valgte at læse i Beijing, fordi jeg håbede sådan på, at det ville give mig en anden kulturel forståelse. Så derfor synes jeg også, det er rigtig vigtigt at komme ind på livet af kineserne. Det er en anden mulighed, man får, end hvis man er på udveksling, for der er det typisk internationale studerende, man er sammen med. Her der er du sammen med de kinesiske studerende. Og jeg har selvfølgelig en forhåbning om, at det giver mig en eller anden forståelse for kinesere, og det at kunne arbejde sammen med dem, og have dem som kollegaer, og kunne hygge sig med dem. Men sådan en eller anden tværkulturel forståelse håber jeg på at få.